kan se pyjamasheltene hver dag på Disney Junior. Men nu er det tid til endnu et magisk øjeblik. Da ulvefræseren udvikler sin egen vilje, må pyjamasheltene finde en måde at få den under kontrol. Hejsa! Hvad sker der? Ulvefræseren virker vred. Meget vred. Den må være blevet skræmt. Hvordan kan man skræmme en bil? Det er ikke bare en bil. Den har følelser. Mener du, at den bare gerne vil behandles pænt? Ja, men vi ikke alle sammen det? En bil med følelser? Som om. Den skal bare vide, hvem der bestemmer. Stop! Du så den. Fik den til at gå amok. Nu er det gået for vidt. Det er tid til at være helt. Fuglegear. Super kattespray. Bare rolig, ulvefræser. Jeg har dig. Hejsa, lille makker. Har du savnet mig? Du har garanteret rigtig trætte dæk efter al den fræsen rundt. Ved du, hvad du har brug for? En dejlig kildetur! Hvem er den gode dreng? Ja, det er du. Ja, du er. Hør, hvis jeg kan få ud ved fræseren, vil jeg i det mindste have min magnet igen. Bebe? Det er vigtigt at behandle sine ting med respekt. Specielt sjove, pelsede biler. Ved at lære at forstå ulvefræseren og vise den venlighed, hjælp pyjamasheltene ulvene med at få styr på deres skøre bil. Bliv hængende for endnu et magisk øjeblik, og du kan se pyjamasheltene på Disney Junior.